I dag, der er det tid til at kigge på nogle småting. Rigtig mange småting endda. Jeg har to kasser fyldt med dem. Selvom at det ser ud af noget af det her, så er det altså ikke alle småtingene til R2-D2. Jeg har stadigvæk en hel kasse fyldt med dem, og så er der også noget, der stadig kører ind i 3D-printeren. Men alt det, der ligger her, det er dele, som skal slibes og limes sammen, før at de kan få filler, primer og males, og så blive sat på R2-D2. Og alle de her ting, det er de dele, der kaldes for fittings eller for greebles, og det er sådan noget som for eksempel den her rist her, som bare sidder til pynt på R2-D2. Og som jeg fortalte før, så er det jo dele, som ikke behøver at kunne holde til noget synderligt. De bliver ikke udsat for nogen belastning, og derfor har jeg valgt at printe dem ud af PLA. Og så er der også den detalje, at PLA er noget lettere at printe med, og navnlig en hel del billigere i forhold til PETG, som jeg ellers har brugt til alle de store dele på R2-D2. Men i dag, der kommer det altså til at stå på diverse småting, fordi jeg netop har rigtig mange dele, som jeg bliver nødt til at få slebet og limet sammen, før jeg kan komme videre med dem. For eksempel den her. Du kan se, at alting har jeg lagt sirligt i små fine poser, så jeg har styr på, hvad der er været. Det her er det, man kalder for et leg strut, og umiddelbart ser det jo fint ud, men det her, det sidder på siden af R2-D2's ben, og det er faktisk kun én del det her, som så består af to dele, men de skal jo så limes sammen, og ideen er så, at de kommer til at sidde sådan her, og så ser man dem egentlig primært fra den her side af, så de sidder sådan her ind i siden af R2-D2's ben, og som sagt, det er den her del herude, der er synlig. Og det er også ens betydende med, at der kommer altså til at være to dele her, jeg skal lime sammen. Og så skal jeg efterfølgende have slebet og primet og fillet alt det her, så jeg ligesom får fyldt de her riller ud, som der ligesom kommer imellem de to dele. Og før de her dele overhovedet kan lime sammen, jamen, så skal indersiden her, ligesom jeg har gjort før, slibes, så limen har noget, det virkelig godt kan holde, have fat i. Og så kan jeg så med et par klemmer sætte de her to dele sammen, og så skal de ellers have lov til at tørre. Med lim imellem selvfølgelig, hvis jeg ikke fik sagt det før. Der skal selvfølgelig lim imellem. Og så skal der altså et par klemmer på. Og det er altså rigtig mange dele, jeg har liggende her. Jeg er ikke engang helt styr over, hvor mange dele jeg har, men jeg har netop sørget for, imens jeg 3D-printede alle de her stumper, at de dele, hvor jeg vidste, at jeg ville blive nødt til at lime dem sammen, der har jeg puttet dem ned i poser, i en kasse for sig. Så jeg vidste, at alt det, der var i den kasse, det er dele, som er super vigtige at få slebet og limet sammen, inden jeg begynder at finslibe dem og bruge filler og alt det her, og male dem. Så alt det her, det skal jeg kæmpe mig igennem i dag.
Nå, så er jeg efterhånden ved at være ved vejs ende i det her relativt omfattende projekt. Det har taget lidt over 6 timer faktisk at slibe og lime de forskellige dele. Og jeg har jo netop valgt kun at slibe de dele, som også skal limes. For eksempel her coin return slottene. Dem har jeg jo ikke kunne slibe ordentligt indvendigt, hvis jeg først havde limet dem sammen. Så derfor så har jeg jo så valgt at slibe dem først og lime dem bagefter. Næste del af projektet er jo først og fremmest, at alle de her ting skal have lov til at tørre. Og som du kan se, så ligger der rigtig meget rundt omkring. Men jeg har sørget for sådan nogenlunde at holde styr på det, sådan at tingene ligger enten ved siden af eller i de poser, de egentlig kom fra. Og jeg har jo mærket poser netop med, hvad der er. Fordi der er nogle af tingene, som umiddelbart ser ens ud, men ikke er det. Altså noget af det hører til på bagsiden, og noget af det hører til på forsiden. Og de forskellige dele ligger enten på eller i deres respektive poser, så jeg har styr over, hvad der er hvad. Næste del af projektet er, at når alle de her dele de er tørre, så er de klar til at få sprayfiller og primer, og de skal jo så slibes ind imellem os, og så kan de ellers få maling. Og størstedelen af delene skal have denne her alufarve, som egentlig bare er en sølvspray. Der er nogle enkelte af delene, som ikke behøver at have sprayfiller, for eksempel de her dele, som jeg har stået og slæbet til de her sideriste, fordi jeg har jo printet rigtig meget af det her, af det, der hedder Silky Silver PLA. Og jeg ved ikke, hvad der er med det der PLA-materiale i Silky Silver, altså, fordi der er andre PLA-materialer også. Men lige præcis Silky Silver, jeg ved ikke, der er et eller andet med, når man printer med det, at det har det bare med at blive helt glat i overfladen. Man kan ikke rigtig mærke de her forskellige lag. Altså. Og ja, selvfølgelig har det en hel masse at gøre med indstillingen af ens 3D-printer. Så jeg har nok været heldig omkring indstillingen af min 3D-printer og de profiler, jeg bruger, når jeg bruger den her Silky Silver. Men det er altså ens betydet med, at jeg kunne nøjes med at slibe det her dele med en 220-korn sandpapir, og så slutte af med en 400-korn. Og så virker det altså fuldstændig som om, de har fået spray primer, eller sprayfiller. De er helt glatte i overfladen, så de behøver netop bare at få en primer, og så er de klar til at blive malet. Så for eksempel de her riste her, som også skal være alufarvet, de skal have sådan nogle blå lameller indeni. Og der er det netop lavet sådan, at man simpelthen kan male hele den her del alufarvet, og de her dele blå. Og når alting er tørt, så kan man så simpelthen putte de her ind i resten, hvis den altså vil blive siddende. Der kan jeg godt se, at jeg skal lige slæbe lidt mere, så det passer lidt bedre. Eller også så passer det, de skal bare trykkes lidt sammen. Det har jeg ikke tænkt mig at prøve at gøre lige nu, fordi hvis jeg først maser den her fast ind i den der, så bliver det lidt svært at få den ud. Men det er det, der er ideen. Det er simpelthen, at man slipper for at skulle masse det hele af. Fordi ellers, hvis jeg skulle netop male den her alufarvet og de her blå, og det hele var et stort stykke, jamen så skulle jeg i gang med et stort maskearbejde for ligesom at få masket de her forskellige dele af, så jeg kan male dem henholdsvis blå og sølvfarve. Så alt i alt, så er jeg i mål med det her meget rodet og meget svindende del af projektet. Men ja, det må være det for i dag. Så må jeg jo se, hvad jeg kan finde på at lave næste gang.